Mother, mother, teach me. I stedet for bare at sige, jamen der er det feminine, og der er det maskuline. Så har jeg været meget i en tradition, hvor man har arbejdet med, der er det positive feminine og det positive maskuline. Men så er der de her mørke tvillinger, fordi der er så også det negative feminine og det negative af det maskuline. Og det synes jeg er meget vigtigt at holde sig det for øje og gøre sig klart, hvad er de positive feminine kvaliteter. En af de positive feminine kvaliteter er jo netop det her med, det symboliseret ved tilbagetrækningen. At flyde med, at give sig hen. Og det her med at give sig hen, det er jo en meget, meget, meget vigtig kvalitet for rigtig mange kvinder at opleve, at kunne give slip og give sig hen. Og der er faktisk rigtig mange, der fortæller mig, at det kan de ikke. Også når man kommer ind og taler mere om det erotiske rum, at der kan være rigtig mange kvinder der oplever, at give rigtig slip, det er simpelthen så svært, fordi det provokerer et sted, hvor man oplever, at man bliver så sårbar, og kan blive overfaldet af det mandlige, kan nærmest blive voldtaget af det mandlige. Så det at give sig hen er faktisk forbundet med meget stor smerte for rigtig mange kvinder. Så altså at give sig hen og kunne flyde med, det er jo nogle rigtig gode kvaliteter. Hvis man tager sådan en kvalitet som det at kunne flyde med, det vil sige gå med strømmen, gå med det der er, i stedet for at holde fast i sit. Men sige, okay, men nu går det ligesom den her vej, jamen så prøver jeg at arbejde mig med her. Den negative side af det kan jo være, at man flyder ud. Så det at flyde med, som er positivt, kan pludselig vende til noget negativt, at man bare flyder fuldstændig ud. Fordi man aldrig holder fast i noget. At man bare altid og nu vil det have mig derhen, og nu vil det have mig derhen, og så man aldrig nogensinde har retning på. Så kan man jo gå over og låne, at det der er det positive maskuline, nemlig retning. Og igen er det vigtigt at understrege, at man ikke skal sige, at det feminine hører kvinderne til, og det maskuline hører mændene til, men det er kvaliteter i mennesket. Så man kan sige, at det maskuline, positive maskuline, har altså med retning at gøre. Men hvis man altid har retning, og kun, jamen jeg går bare den vej, jeg bliver ved, den vej, og jeg går kun den vej, og der kommer godt nok impulser, der vil have mig andre steder, men jeg er ligeglad, jeg går bare den vej, så bliver det jo til rigiditet. Så bliver man rigid, man bliver stiv, og man kan ikke flytte sig nogen steder hen, og jo mere man går i den retning, til sidst så bliver man sådan fuldstændig negativ general. Så det er vigtigt at have ligesom kigget på de 4 sider. Jeg arbejder med det som det, jeg kalder det psykiske hus, at det er som om, det er et hus, hvor der er 4 rum. Fordi jeg har brug for at gøre tingene meget fysiske og meget konkrete. Fordi hvornår er jeg i det positive feminine, hvornår er jeg i det positive maskuline, hvornår er jeg i de negative felter. Så jeg arbejder simpelthen med at sige, jamen altså, hvis det her det var et hus, der var inde i mig, så mærker jeg, hvor er det der feminine positive rum, og så mærker jeg, okay, nu er jeg der. Men så kan jeg også mærke, nu er jeg virkelig i det der positive maskuline, og nu går jeg over og er i det negative maskuline, eller i det negative feminine. Det vil jo ofte være sådan, at man ikke er særlig bevidst om, når man er i det negative feminine, eller det negative maskuline, fordi der begynder man at blive meget ubevidst. Man kan sige, at det negative feminine, der hvor det positive feminine, at man kan være følsom, og man kan være sensitiv, det kan blive til sådan noget oversensitivt. At man bliver overfølt. Man kan slet ikke tåle, der er noget. De siger noget til mig, det kan jeg slet ikke klare. Det er negativ femininitet. Men at man kan føle og sanse og være sensitiv over for andre, det er en god kvalitet. Men der er hele tiden den mørke tvilling der, man skal være opmærksom på. Og så oplever jeg meget det her med, at det negative maskuline, det er altså så der, hvor det bare bliver ved at køre på, og slet ikke kan stoppe igen. Altså, og slet ikke kan lytte, fordi jeg er så meget i min retning. Hvis man er bevidst om de ting, så kan man jo hele tiden låne, og så kan man jo sige, nu har jeg måske været meget i det der, selvom det er positivt maskulin, så kan det være, at nu har jeg været i det i rigtig mange dage. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at låne fra det positive feminine. Det vil sige, at man kunne oversætte det til at sige, nu har jeg bare kørt på og haft retning. Nu har jeg måske simpelthen brug for, at jeg bare sætter mig ned i 3 dage og bare gør ingenting. Growing trees, running river, growing trees.